Hej så. Mit navn det er Thomas Johansen. Jeg er naturvejleder her ved Profellor Observatorium, og i dag har jeg oplevet noget helt fantastisk. Vi har nemlig haft den allerførste officielle åbningsdag her ved observatoriet som værende et opdagelsescenter. Og vi har haft rigtig mange dejlige mennesker herude og besøge os og være med til alle de fantastiske aktiviteter, vi har fyret af og gjort klar til jer. Og det ville jo ikke have været fantastisk, hvis det ikke havde været for jer. Så tusind tak. Og jeg håber også, at vi kommer til at se rigtig mange i morgen, når vi har den anden officielle åbningsdag, hvor der er gratis adgang, så endelig kom og vær med. Men vi har også haft borgmesteren forbi i dag, og han har indviet stedet ved at ikke at fyre en flaske champagne afsted, men ved at fyre en raket afsted. Og jeg har aldrig set en vandraket, flyve så langt. Han fyrede den af. Lad os se, om vi kan finde stedet lige der. Og I må altså tro mig, når jeg siger det. Men den røg faktisk over de træer, der er lige derovre. Og min opgave nu hvor alle er taget hjem, vi skal have fundet borgmesterens raket, så han kan få den hjem på kontoret. Kom med. Og først og fremmest, så skal vi jo lige op på den anden side af træerne. Så vi skal... og der har vi piknikarealet. Det var jo vildt hyggeligt. Så kan hun lige snuppe sig et lille tæppe og sidde i græsset og bare nyde solen. Det har nemlig været rigtig godt vejr her. Men lad os komme ned af. Der går den her gamle sti ned til Profelle by, hvor blandt andet studerende har brugt for at komme ned og handle hos købmanden, der var der i gamle dage. Og jeg tror i forhold til træerne, ja, vi finder ud af det. Vi skal i hvert fald bare om på den anden side, og så må vi se ad. Ups. Sådan. Godt. Og ja, her er der ikke så mange brændenælder. Her kunne vi måske godt komme igennem, tror jeg. Lad os prøve ad. Eps. Ja. Pigsrød. Hegn. Strøm. Kan man monstro hoppe? Er det højt, er det ikke? Au. Gren. Og mark. Ja, okay. Men vi må se ad. Det kan være, at vi kan se den. Den var sådan lidt orange. Og 3, 2, 1 og... Wow! Hopsa! Jeps! Ja. Bum bum. Altså, jeg håber ikke, at den er røget herned, fordi at, der er altså bare brændenælder. Jeg skal jo ikke bare lege, at den ikke er røget derned i, fordi jeg går i shorts. Og det der, det vil jeg ikke ud i. Eller jo, det vil jeg selvfølgelig for borgmesterens skyld, men jeg vil gerne lige prøve at tjekke nogle andre. Ej, hvor hyggeligt. Prøv det en gang at se. Så er der guf. For de mindste herude også. Nå, det var en raket, vi skulle finde. Ja, det gælder jo lige om at få øje på noget orange. Jeg tror muligvis, det var de tre der. De var ikke så... De var lidt spraglet i toppen. Hvis den er flået over der. Der er en busk. Igen noget orange. Nu er vi lige inde... Hov. Hvad var der et? Ja. Hov. Hey, den har jeg manglet. Min kælk, den tabte sin i vinters. Jeg ved hvorfor. Jeps. Jeg synes, jeg så noget, der klemtede herovre af. Og jeg kan nu se en vinge. Og mudder. Men vi klarer den. Ja. Der har vi den. Hold nu op. Prøv lige at se, hvor dybt den har gravet sig ned. Og hvor dybt mine fødder graver sig ned i mudder.
Der har vi den. Borgmesterens raket. Og nu rekordholderen for vandraketter her ved Profellor Observatorium. Seriøst. Kig en gang. Der ligger den. Og den fløj over de træer der. Det er fedt. Vi ses.